Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana og hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart, at du skal gøre det. Like den her video og så klokken til, så du får en emotion hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag er vi simpelthen tilbage med Sims 4 og vi er tilbage med familien Ries, hvor vi har Juli øhm, øh, Julie her, der sidder og er lidt sur over noget, der sker på tv'et. Jeg ved ikke, det er noget drama noget, og nu tænker hun på noget lama. Og vi har simpelthen far datter herovre, der sidder og spiller lidt skak. I sidste afsnit, det er jo at være ret lang tid siden, men i sidste afsnit, der skete der jo det forfærdelige, at Morten, han var juleutro. Julie ved det ikke nu, og I kan lige gå ned i kommentaren og skrive om, om, hvad der skal ske. Skal Julie finde ud af det? Hvad skal der ske? I er jo med til at bestemme, hvad der ligesom sker i den her serie. Men derudover så fik vi også købt Julias grund, hvor hun skulle lave en dyrklinik, og hun blev forfremmet. Så nu skal vi egentlig bare lige have lidt flere penge sammen, så vi snart kan begynde at ja, bygge den her dyrklinik og sætte den i gang og sådan noget. Men øh, Morten, du skal jo snart på arbejde, vil jeg næsten tro. Og du er simpelthen klar til at blive forfremmet, så det er godt. Lad os kigge på Julie, mens de lige spiller skak. Julie, Julie, Julie. Okay, du skal, være, ja, du skal faktisk ind og spille skak. Fordi du skal forbedre din logikfærdighed, så vi også kan få dig for fremad. Og vi vil jo rigtig gerne have dem for fremad, så vi kan tjene mega mange penge, selvfølgelig. Og der går faktisk en hel weekend til, før at Morten skal på arbejde. Det er ikke så godt, så øhm, Julie skal helt, Nej, det skal Julie heller ikke. Hvad foregår der? Okay, ikke fedt, altså. Nå. Men øhm, det er også bare så fint, at der går 100 år, før de skal på arbejde. Men det er noget med, at uh, Søde Agnes, hun snart, du skal have et brugspad. Søde Agnes, hun har snart fødselsdag, tror jeg. Agnes har først fødselsdag om seks dage. Okay, så, så går der lidt længere tid, end jeg lige troede. Så jeg havde håbet, at vi skulle holde en fødselsdag. Men det ser ikke ud til, at det skal være nu her. Nå, okay Morten. Bare fordi, at du, øhm, du har klaret det nu. Du skal sikkert højere i dit Så nu kan du gå hen og snakke med din kone. Og være sådan, hej Julie. Og bare lade som om, der vidderligt ingenting foregår. Du, øh, du, har ikke været utro, du skal prøve at leve videre på den her løgn, og så må vi finde ud af, om han kan leve videre på den her løgn. Det, og det er jo så der, I kommer ind i billedet. Skal han leve videre på løgnen, eller hvad skal han? Og sidste gang, der prøvede vi jo også at få dem til at få et barn, men det er mislykket. Hvad er alt det her? Wow, okay, det er langt siden, jeg har spillet interesser. Oh my god, kom det mange. Okay, så er der simpelthen kommet nye ting. Klager, vi skal ikke klage. Hobbyer, okay, dybe tanker, dyb samtale. Okay, det vidste jeg ikke, man kunne det her. Så fedt. Elsker. Okay, øhm, kan man også ind en romantik? Ej, fedt. Okay, det, det er lidt sjovt, det her. Small talk. Okay, lad at kende, selvom vi godt kender dig. Vi er jo gift med dig. Okay, men øhm, de skal bare lige spille lidt skak her. Prøv at få et barn. Skulle man prøve? Skal de prøve at have et barn mere? Er det, er det, tid? Mm, jeg ved ikke, okay. Jeg føler, det er tid. Men hvad med Agnes? Hvad laver Agnes? Åh, oh, Agnes, hun er ved at få en ven herude. Hej hej, skab dig, nej, dyb kompliment, ej, okay, hvordan går det, um, jeg har den her sjove vidtighed om dyr, um, jeg kan virkelig godt lide at gå i skole, hvad kan du, ej, jeg har den her sjove historie, okay, hun prøver bare på alt muligt lige nu, Agnes, Agnes det kører for hende, ja, um, yeah. jeg ved ikke, hvor, hvor, hvem her med han er, er han med i vores klub, jeg ved, oh, jeg ved at vi har en klub, nej, men vi har ikke plads til flere, det var lidt øv, måske vi skal holde et klubmøde i morgen, Øhm, jeg vil gerne have dig med tagen Fordi du, du ser virkelig sød og flink ud Og jeg kan godt lide dit hår, det er ret cool Øhm, nå, hvad, hvad sker der? Hvad, hvordan hvordan går det til ind ved jer? Skulle I prøve at have et barn? Nej Okay, I vil gerne lige blive bedre til skak Lad os droppe det Øhm, aj, du skal gå væk, skal du De skal til at have et barn Så du, du kan ikke bare gå ind i vores hus Okay, nu prøver vi, Agnes Du skal simpelthen ikke, ikke gøre noget dumt nu Øhm, droppede de det at få et barn? Hallo, det troede jeg, I skulle. Prøv at få et barn med Julie. Det er måske lidt for tidligt på dagen. Og jeg tror, tænker, at vi sender ham her hjem. Øhm, det er tid, til du går hjem nu. Og øhm, har du lavet din lektie, Agnes? Det har du. Du er simpelthen så god. Men Agnes, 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 du kan lige rense den her kattebakke. Altså, hallo. Okay, jeg tror ikke, de vil have et barn. Skal vi lige prøve en sidste gang? Og hvis ikke, så gider de bare ikke have et barn. Okay, lad os se, hvad de gør. Okay, nu vil de gerne have et barn. Det ved ikke, hvad der foregår. Okay, lad os se. Hvis ikke de får et barn nu, så er det vidderligt... Øh... Altså, tager det det. Så vil... De vil bare ikke have et barn, så. Altså, så kan de ikke. Øh... Okay, Agnes, du skal ikke gøre noget dumt i hvert fald. Du skal ikke gøre noget dumt. Du skal i hvert fald ikke gå derover. Okay, lad os se. Hvad kan du gøre? Du kan gå ud og ringe og toiletsby. Nej, kan du ikke ringe og toiletter? Det er mega klamt, der toilet. Det er sådan... Jo. Nå, det må forældrene gøre. Kan du ikke gå ind og... Øh... Hvad vil vi gerne have dig til at gøre forbedre? Uh, ja, hvad vil vi have det til? Uh, jamen, hun kan jo øge sin karismafærdighed, og det er ikke noget, hun... Uh, at det er godt. Nå oh, nej, for så skal hun dig Okay, uh, Jeg tænker for moren... Julia, uh, Julie, du skal lige op og tage en graviditetstest, ikke det, det er vi nødt til. Brug hele 15 kroner på at se, om du er gravid. Det er vi nødt til. Hvad siger du? Er du gravid? Er det tegnet, eller er du ikke? Hvad siger du? Uh, hvad siger du? Hvad siger du? Ja, uh, yeah, Julie, hun er gravid, guys. Vi gjorde det simpelthen. Nå. No. Agnes, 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 kan du ikke? Åh oh, nej, Agnes, hun er træt. Agnes, vi i seng. Agnes går i seng. Okay, hvad med dig, Morten? Nu skal jeg lige sætte en, ny go en god nyhed. Jeg er gravid. Oh, ej, se ham. Han er ikke glad. Han tænker, hvad har jeg gjort? Hvad har jeg gjort? Hvad har jeg gjort, siger Morten. Jeg har været hende utro, og hvis hun finder ud af det, så er det slut med mig, fordi vi har lige fået et videre... Altså, vi er gravid, vi skal have et barn, og jeg har lige været hende utro. Hvad skal jeg dog gøre? Morten er en presset mand. Og vi må jo lige finde ud af, hvad der skal ske. Skal han virkelig holde det hemmeligt, eller er han nødt til at fortælle, at han har været utro? I må jo lige øh, kommentere ned i kommentaren, hvad I tænker. Hva hvad skal der ske? Vi har ikke råd til at, at reparere. Jeg er ked af det. Jeg er ked af det, gutter. Altså, Agnes, søde ven. Du skal i seng. Du er træt. Gå op og sov. Nej, ikke spil skak. Gå op og sov. Afsted med dig. Afsted. Sådan der. Godt. Julia, du er også mega monster træt. Det der mad, godt. Det må jeg altså lige vente. Og Morten, han er bare en handyman, der vil reparere alt herinde. Og øhm, er du også ved at være klar til at gå i seng? Ja, det er du. Så når du har repareret toilettet, som den handyman, du er, så må du altså gerne gå på toilettet. Og hvor styr er sultne. Agnes, hvad er dit problem? Ej, no, hvis du er vågen, kan du så ikke lige øhm, fyld fylde skålen, og så går du altså lige i seng. Du skal sove. Så afsted med dig. Og op og sove med dig. Og så kan dyrene også lige sove, håber jeg. Så sådan der. Sov, sov, sov. Så. Nu er vi noget speed på, og så er vi klar til en ny dag i morgen. Ingen af dem skal på arbejde. Lidt øve. Men øh, måske vi skal lave et eller andet. Hvad skulle vi gøre? Mm. Måske... Jeg tænker, lad os tage i hundeparken. Kunne det ikke være meget hyggeligt? Agnes hun kan møde nogle venner. Jeg ved ikke, om der er noget legetøj derovre. Og Julie, hun skal jo opnå den her streben, hvor hun er venlig med, øh, med dyr 12 gange. Og det kan hun jo gøre i parken. Og ja, Morten han følger bare med. Så... Det kan være, han kan gøre et eller andet for at tjene penge derover. Jeg ved det ikke. Finde nogle sten eller et eller andet. Så det er det, planen står for i morgen, hvor vi skal i dyreparken med vores dyr. Så det bliver fedt. Åh oh, nej, nu løber min kat væk. Men var det ikke meningen, vi skulle i dyreparken? Så so tavligt. Er du allerede vågen og frisk? Det er du. Nå, du kan starte med at gå på toilettet, Agnes. Og ja, vores kat løber væk. Nå, men så er det bare hunden, der får alt opmærksomheden. Det er også bare så fint. Det er så fint. Nå, Agnes, toilet, og derefter skal du spise nogle rester. Og når du har spist rester, så kan du jo lige børste dine tænder, som det gode barn, du er. Så øh, ud og spis morgenmad med dig. Og nu er det lyst, og vores kat løber væk. Farvel, altså, øh, hvad er det du hedder? Du hedder Stella. Du havde lige chancen for at skulle og hygge med os. Men det er fint. Vær en, en tavlig kat. Farvel, vi kan alligevel ikke lide dig. Vi kan ikke, vi kan ikke lide dig. Gå din vej, så. Vi, vi kommer ikke til at savne dig. Farvel, altså. Regnen drøber ned, og katten løber væk. Farvel, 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 Ej, den er virkelig tavlig. den bliver bare ved med at løbe, den kigger så ikke engang tilbage, så nu forsvandt den, okay, så fint Nå, vi er vågnet banden her, den gravide mor, vi øhm, går lige ud og passer tænder, og så kan vi lave noget morgenmad, lad os lave noget, åh, oh, vi skal have det billige, vi skal have frugtsalat, vi skal jo bare op til, at vi skal have bygget på dyrklædning i dag så ja, du kan ikke gå på toilet, Julie. Gå, jo, vent på morgen har færdig. Han er færdig nu. Så nu gør du det, og så... Ej, vi tager bare rester i dag. Jeg håber, vi har rester nok. Det må vi da have. Og morgen, du skal simpelthen i bad, så det gør du lige. Og derefter, så kan du også få nogle rester... Og vi skal også lige huske, at er det der dyr savnede jo. Øj, øh, der er så mange ting, man skal gøre. Det er så hårdt. Jeg ved ikke engang, hvor man gør det hen længere. Lad os se. Øh, er det her? Nej. Er det her? Nej. Er det her? Øh, nej, øh, nej. Hvad med det her? Hvor, hvor, vores hund er løbet væk? Hjælp os. Somebody. Jeg ved ikke, hvad der mm. øh, bring efterlysning af savnet kældier. Sådan der. Godt. Gør det, Julie. Og så få nogle rester, og så skal vi bagefter afsted til parken for at komme i lidt bedre humør. Så skynd dig og ring. Ja, det burde hjælpe. Efterlysningen fra Julie burde sø sørge for, at alle leder efter Stella. Det var da heldigt for os. Men nu skal øh, hvad hedder hun øh, Julie bare lige have lov til at spise og så tænker jeg ellers bare at vi tager peanut med ud for at øh, ja hvad er der nu vidunderlig nogle af de andre i skolen drillede en af mine venner. Jeg vil gerne hjælpe med, hvis det ikke hvad jeg skulle gøre. Hvad synes jeg skulle have gjort? Forsvar din ven blandt andet, uden om at trøste sin ven bagefter. Forsvar din ven. Du skal, ja, det kan godt være, at din er svækket, men du er en konfliktløser, og det er godt, Julie. Nej, Agnes. Stærkt arbejde. Nå, men Julie, spis, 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 og det kan godt være, at det regner, men måske regner det ikke hen i dyreparken. Men kom, vi tager peanut med her, og så er det tid til at tage ud på en lille familietur. Fordi vi har jo klaret det mega godt med alt lige nu. Så vi øhm, håber, at det ikke regner hen i, i dyreparken. Så øh, hvor nu den er, det er den her. Så vi rejser hen, og vi tager Morten, Agnes og Peanut med os. Vi vil også gerne have Stella med, men Stella har jo ikke lyst til at ja, tage med os. Så vi tager afsted, og så er det tid til en hyggelig familiedag. Så er vi kommet hen, og det regner desværre også her. Hvor heldig kan man være. Øh, der er ikke noget laghus herude. Det er sådan lidt, lidt nederen, men øh, sådan er det jo. Nå, vi skal være venlige mod dyr 12 gange, så I må lige selv styre, hvad I vil. Og så tænker jeg egentlig bare, ja, ej, laver du simpelthen lige en der, okay, nå. Vi øhm, skal lige være venlige imod Peanut nogle gange, så vi kan, øhm, kan klare den her, og så komme videre. Jeg tror, det er også noget man skal lade andre dyr kende, hvis jeg husker rigtigt. Så øhm, det er fedt, vi er lige venlige mod vores dyr. Se, der kommer en, hvem er det? Kim Winter. Her, du kan få nogle nye venner. Venlig præsentation, Morten. Så passer jeg hunden imens, det er godt. Og der kommer et barn også. Ej, det er lige noget for Agnes. Agnes, kan, oh, du kan jo tage din øhm, klub herover. Start klubmødet. Der er noget legetøj nemlig. Start klubmødet, og det skal blive her. Og så kan I lege sammen. Hvor er det hyggeligt. Så I kan få nogle pringer og hygge Og så kigger forældrene og har ansvaret i dag. Det er godt. Okay, så har øh, simpelthen opnået det sociale på niveau 4. Hun er altså virkelig et godt, godt og klogt barn, må jeg sige. Og nu kommer deres klubmedlemmer. Og vi hygger bare med hunden. Vi, har, vi mangler lige at gøre det to gange mere. Men pinot og jeg hygger. Vi har det godt. Og jeg tror, Stella er meget jaloux. Uha, som det tordner. Jeg tror, Stella er meget jaloux over, at, at, hun ikke er her. Men det er jo hendes egen skyld, at hun skulle løbe væk. Det kunne være, at vi bare skulle sælge hende nu, når hun er sådan. Men vi hygger bare med Peanut, og jeg synes ikke, Julie, hun er særlig gravid. Okay, sådan der. Nu har vi klaret den her, så nu skal vi, øhm, for det første, så skal vi have en et dyr, vi sådan er virkelig gode venner med. Nej, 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 det er sommer. Et godt tip. Der skulle være nogle vildt seje øh, folk, der har optrådt på loppermarkedet den uge. Har du lyst til at tage det hen? Nej, nej, jeg er gift sommer. Hold nu op. Øh, nå, no. vi skal altså blive vildt gode venner med den her hund, og vi skal, øh, det skal være vores bedste ven. Så øh, vi skal lige blive virkelig gode venner med den. Det tror jeg umiddelbart at snart, vi er. Og øh, så er vi, skal vi blive venner med fem dyr. Det er lidt øvrigt, at vi ikke er venner med, øh, med katten, øh, Stella. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke er det. Det er lidt øv for hende, men sådan er det jo. Men vi leger med den her hund og bliver mega gode venner med den, og så skal vi have vendt den af med to dårlige vaner. Så det skal vi jo også have gjort. Se, det bliver svært, men det skal vi have gjort. Så øhm, ja, det er godt. Og Morten, han er godt nok ved at få en best body her. Prøv at se. Han er virkelig blevet gode venner med Kim. Og hvor med dig, Agnes? skal du godt her i klubben? I, I skal skrige uforståeligt. Ja, ja. Men hvordan står det til? Skal vi købe nogle ting her i bonusbutikken til jer? Kan vi det? Nej, øhm, I skal have 250, hvor vi kan få flere medlemmer, så I må så lige knokle lidt hårdere til. Hvad er det her? Okay, det her det er jo godt. Det her får dem til at blive færdige med deres lektier øh, hurtigere i forbindelse med klubmøder, så den køber vi så lige. Så hver gang vi skal lave lektier, så skal vi bare lige have et lille klubmøde. Så det er fedt. Så øhm, nu har vi brugt lidt point. Det er ikke så godt. Så I må ud og skaffe nogle flere point. Så gå lige ud og leg sammen. Øhm, og nu er det sim vi er simpelthen blevet gode venner med Peanut. Ej, Kim, han er ond. Det er ikke så godt. Morten, du må godt lade være med at snakke med ham så. Nå. Vi, nej, vi er ikke blevet kammerat med endnu. Okay, så vi skal blive lidt bedre venner med den, fordi vi skal altså virkelig... Øh, vi skal virkelig blive gode venner med den, så den er vores kammerat. Så snak lidt mere med den. Gør noget mere, Julie. Vi, jeg ved ikke helt. Giv den nogle gode Nej, selvom jeg ikke har så mange penge at bruge af. Men, men vi elsker den her hund, så den skal have hele muligheden jo. Den skal have det godt. Og nu har Morten simpelthen fået et godt ry, så det er virkelig fedt for ham, øh, at han har et godt ryg. Hvor er du henne, Morten? Du leger simpelthen med børnene. Ej, hvor er det hyggeligt. Skal du også være en del af klubben? Ej, det må du godt nok ikke, men lad os se, hvordan det går. I har fået 44 point. Kan I godt få nogle flere point, så vi kan begynde at tilføje nogle flere ting og gøre jeres klub endnu bedre. Hvordan står det til herovre, Julie? Går det godt? Ja, yeah, ja. Yeah. Vi er ikke blevet kammerater med den nu, men vi er sådan noget. Virkelig hen. Mærk kærligheden. Virkelig mærk den. Og giv et knus. Så der er en hund mere. Vi skal jo blive venner med. Nej, vi skal ikke bede den om tis. Men vi skal virkelig blive venner med mange dyr jo. Så øhm... Men nu skal vi altså bare lige blive kammerat med den her hund først. Så pinot. Hvad er min kammerat? kom nu. mærk kærligheden, kys. Jeg gør alt for at blive din gode ven. Bliv ledsager. Det må være her, hvor vi bliver bedste venner med dem, tror jeg. Vi sætter noget speed på og ser, hvad der sker. Kom så. Bliv bedste venner. Bliv bedste venner. Åh, oh, nu sker der et eller andet. Jeg fik øh, 700 point. Var det herinde, eller hvad? Hvor var det? Jeg ved det ikke. Okay, de har kun en 64 herinde, men det var et eller andet, hun fik herinde. Jeg ved ikke, hvad det var. Men, øh, ja, vi er blevet ledsager, så det vil sige, at vi er blevet kammerater, eller hvad? Blev kammerat med dyr. Øh, blev det... Vi er ledsager. Mm, ja, så det er, yes. Sådan der, mega godt, Julie. You do it. Altså, Morten, jeg tror sådan, at du skal i fitnesscenteret. Jeg synes, du har fået lidt en farmave. Og det er alt den stress, som sommerhunden giver dig. Nå, men vi har det godt med peanut nu, så det er godt. Lad os se, om vi kan finde et dyr, vi kan blive venner med. Så øh, var der ikke en bulldog her et eller andet sted? Hov, pas du på, du er ikke kommer til skade. Øhm, altså, var der ikke et dyr et eller andet sted? Jeg synes bare, jeg så en hund på et tidspunkt. Det var jeg måske fejl om. Måske var det bare det. Det regner stadigvæk. Alle er ikke, der, man er ikke sådan super glad for at være her. Nu ringer Travis Scott simpelthen. Julie, tak fordi du foreslog, at jeg hang ud med Kim Winter. Vi hyggede os så meget. Det er jeg glad for at høre, Travis. Nå, jeg tænker, at der er ikke øh, der er ikke lige umiddelbart nogen hunde, jeg kan blive venner med. Det er da lidt øv, faktisk. Så, øh, eller hvad? Er der en der? Der kommer en der der kommer en hund der. Så jeg tænker, hvis den lige stopper herovre os, så skal vi lige, altså lige være venner med den. Hold, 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 hold. Ikke løb så stærkt. Hold, hold, hold. Kan du lige stoppe? Kan jeg lige nå fange dig? Okay, sådan der. Okay, den venligste præsentation. Lad os gå hen og blive venner med en hund her. Okay, sådan der. Hej med dig. Vi skal bare lige hurtigt blive venner med dig. Vi, ej, den er vildt sød. Var det det? Vi har allerede virkelig højt med den. Okay, vi har har fået bekendtskab. Jeg tænker ikke, at man skal gøre så meget for at blive venner med dem. Det ligner, at, øh, at den er allerede er højt i venskabet. Men øh, hunden er jo også nogen søde nogen. Og nu har vi opnået niveau 3 i motorik, og Agnes skal nu bede andre simmer om tastetips. Okay, og den her hund, den er højlydt. Men øh, jeg vil gerne være din ven, hvis jeg må, og hvorfor? Så øh, ja, det var hurtigt, vi blev venner med den. Fedt nok. Er der andre dyr, eller skal snuden hjem af? Øhm, jeg ved det ikke. Lad os se, er der andre dyr? Ellers så tager vi altså bare hjem, tænker jeg. Der er en her, eller er det Peanut. Nej, det er en anden hund. Det er. Øh, hvad hedder den? Den hedder Blå. Så øhm, ikke mere ved den her hund. Nu skal vi hen og have en ny hundeven. Og oh, ej, se hvor sød Peanut er. Peanut hygger bare rigtig meget. Og oh, hvor er du nuttet, Peanut. Nå, og oh, Julie er simpelthen på vej hen for at få en ny ven, nemlig hunden Blå. Så hej, hej. Nu kommer der mange hunde, simpelthen. Hej, Blå. Jeg vil simpelthen gerne tilbyde venskab. Jeg vil rigtig gerne være din ven. Og øhm, jeg håber også, du vil være min ven. Så hvad siger du til? At vi to, vi bliver venner? Vi gør bare alt muligt for at blive venner med lige nu. Der er også en Rosie. Ej, så forsvandt den bare. Hvad foregår der? Okay, fedt nok. Den gad ikke mig længere, kan jeg godt mærke. Lad os prøve at blive venner med Rosie, så. Bare lige, hej, hej. Vil du godt være min ven? Og Agnes øh, har også fået et godt ryg nu. Det, der er godt, at vi... Ej, her du. Wow, wow, wow. Rosie, vi skal så altså lige være venner her, kan jeg godt sige. Så klap og øh, tag en med og, og tilbud venskab. Jeg vil meget gerne være din ven, Rosie. Så øh, vil du være min ven? Oh, som det er tørt, når vi skal snart hjem af, tror jeg. Men øh, vi vil så altså gerne lige her, mindst Rosie som ven her, inden vi tager hjem. Jeg tænker, at vi sender Morten og Agnes hjem. tænker, at de, de har haft nok for i dag. men jeg skal lige det stop klubmødet. Og øh, yes, vi blev venner med Rosie. Nå. Vi har fået 150 point, men jeg tænker, skal vi ikke bare spare op til, at vi kan få en større klub, fordi så kan vi også hurtigere få, øhm, ja, for, få point. Så øhm, vi har afsluttet det, og så tager du ind i hjem, og det samme gør Julie. fordi nu har vi. Oh, oh, wow, okay. For nu har vi simpelthen fået, øhm, fået nok dyre venner for i dag. Og så er vi hjemme igen i varmen. Og lad os se. Skal vi have lavet noget aftensmad her? Vi har haft sådan en hyggelig dag. Så jeg tænker, at vi skal ud og lave noget mad og hygge, at vi bare har haft sådan en god dag sammen. Så lad os se, hvad vil vi have? Vi vil have noget... ved øhm, du, vi spiser sundt i dag. Øhm, så vi tager simpelthen en, portion... Øh, Nej, nu lader jeg lige fester, Vi tager en portion salat fra haven. Vi har haft en hård og god dag. Og jeg håber, at... Øh, vah, Pina, du har da fået så meget opmærksomhed i dag. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Er det fordi, du skal ud jeg ved ikke, hvad, hvad, du, hvad du gerne vil Og, hvad, hvad, ja Sommerringer, oh my god Flere penge og mere prestige, men også mere arbejde og ansvar Skal jeg gå efter en forfremmelse? Det synes jeg, du skal Og det siger Morten kun fordi, Morten han vil jo egentlig gerne cut kontakten Tak for tiltræden. jeg prøver at gå efter det Morten han vil egentlig gerne cut kontakten Men han er så, øh, Altså han går virkelig op i penge jo Så han er sådan, okay Hun skal gå efter en forfremmelse Fordi det, det er vigtigt, det skal hun så det skal vi, øhm, det, det er den eneste måde, han ligesom vil snakke med hende Men vi får simpelthen lige lavet noget mad her, vi drypper vi Jeg håber ikke, vi bliver syge nu øhm, Hvad laver du med salten? Det ved jeg ikke, Hva, hvad var det? Uha, uh nej, Agnes, er du ked af det? Nå, det er fordi katten er løbet væk Den kommer af sommer her Sommer er her, guys Det går ikke det her øh, send, send hjem, du skal ikke være her sommer Gå din vej Oh my god, det var tæt på det der Nå, vi kalder os lige til måltid her Kom og spise gutter. Der er mad. Jeg vil gerne spise sammen med jer som en familie. Så Morten, kom. H hvad laver du, Morten? Okay. Nå. Nå, Agnes, har du haft en god... Altså, hvad? Nå. Trøst. Og skal vi lige sprede budskabet om miljøbevarelsen? Øhm, mest bare for... For, øhm, for vores øhm, jobs skyld. Vi må nok hellere lige komme i gang med... Øhm, med de her, så vi kan blive forfremmet... Så øh, spred budskab. Kan, kan, vi lige sprede det? Prøv at høre her, det her miljø, I gør. Det er så vigtigt, Morten. Det er så vigtigt. Okay, godt. Vi klarede den. Nu går vi ind og spiller lidt logik. Okay, men Vi skal lige på toilet først. Vi skal lige på toilet først. Og så går vi ind og spiller. Nå, men nej, Morten. Du kan godt gå ind og spille sammen med os. Øh, det sætter vi lige til, når han engang har spist færdig. Og julia øh, Julie er startet, så han kan deltage i spillet. Men alt i alt går det vildt godt i den her familie. Sådan, så går du ind og deltager. Og Agnes, du har lavet dine lektier så du er klar til i morgen. Det er godt. Du kan lige moppe det her op. Og øh, det samme så... Ej, det er så typisk. Alle vores ting bare i stykker. Nå, det bliver altså ikke lige nu. Fordi Morten og Julie, de er altså i gang med at øge deres logik. Netop så de også kan blive forfremmet. Sådan ligesom, når Morten bliver forfremmet. Meget snart forhåbentlig. Så har han ligesom klaret sin logik. Og er egentlig bare klar til at... Ja... Fortsæt med at blive forfremmet Og Stella er tilbage. Stella, du gik? Øj, du kommer med en gave. Okay, den vil jeg da gerne åbne. Nå, øhm, øh, byd velkommen. Lad... Kan jeg ikke byde den velkommen? Nej, med læsepind. Avnes er så ked af. Hun har savnet Agnes så meget, skulle jeg til at sige. Hun har savnet Stella. Og nu kommer en af vores venner, Maria. Ikke lige nu, Maria. Min kat har været væk i et par dage, i en dag. Okay, der var væk i en dag. Og jeg har savnet den så meget. Og vi har fået en miaubolt. Hvor er det fedt. Den sætter vi, så katten kan lege med miavbolden. Så øh, værsgo, kat. Leg med bolden. Og nu er der noget logikfærdighed. To her, eller 3 her for Morten. Og Stella, jeg har simpelthen savnet dig så meget. Du forstår det ikke. Vi leger med laser, og du skal bare have det godt. Jeg vil rigtig gerne være din ven, Stella. Jeg øh, har savnet dig rigtig meget. Så, øh, ja. Åh, oh, ja. Så øhm, ja, vi hygger bare med katten, tænker jeg. Kan vi ikke, øh, ja, vi, vi lærer den bare lige at kende, tænker jeg. Og hvordan står det til herover? Kan I lige få, øh, få spillet lidt mere skak? Jeg synes, det er at vi i det her afsnit det er ikke rigtig har fået arbejdet. Jeg havde egentlig regnet med, at vi skulle have, øh, have gået i gang med vores styrklinik. Men det må jo først blive i næste afsnit, fordi vi har allerede spillet i ret lang tid. Og øh, i det mindste skal de på arbejde i morgen. Så målet er, at i næste afsnit, der håber jeg selvfølgelig, at... Øh, at de nærmer sig en forfremmelse, begge to. Det ser ud, som der er lidt vej nu til en forfremmelse. Julia skal lige være i logikfærdighed 4. Og hvor langt er hun? Der er stadig lang vej endnu, desværre. Men hun skal i logikfærdighed 4. Hun mangler i hvert fald 50%. Og øh, så skal vi have, have Morten forfremmet. Han er egentlig klar til at blive forfremmet, jo. Så ham skal vi egentlig bare have forfremmet. Og så Agnes, hun snart er start, øh, bliver snart teenager. Kan du lade være med det? Kan du sove i stedet for? Ej, har du meget nu? Seriøst, det går... Det bliver altså i næste afsnit, vi døjer med dig. Men jeg håber selvfølgelig, at vi er i næste afsnit er klar til at skulle i gang med vores dyrklinik, fordi jeg vil bare gerne i gang med den. Og det der skal vi også lige have fikset på et eller andet tidspunkt. Julie har det godt endnu, og hun, skal bare, hun er næsten færdig med logikken. Så det er fedt, fordi så kan vi endelig få hende for forfremmet. Morten, kan du lige reparere den her, og så gå i seng. Og så når Julie kommer i logikfærdighed 2, 4 hedder det, så den der, så siger vi, det var det. Nu går du i seng, og så glæder jeg mig til, at vi i næste afsnit forhåbentlig får dem begge to fremad og tjener en hel masse penge, så vi kan begynde at sætte vægge og lidt forskelligt op i vores dyrklinik og begynde at starte eventyret. Jeg tænker, så snart vi bare lige har bygget sådan nogle nogenlunde vægge, så kan vi sætte de vigtigste ting ind i vores dyrklinik, lave et undersøgelsesrum, og så kan vi ligesom begynde, så vi kan tjene penge via den vej også. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør så med. Jeg håber, I synes, at det var mega hyggeligt at se en dag i hundeparken. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør os med. Husk at like, subscribe og klokken til, så du får en emotion. Hver gang jeg lægger en ny video op, og jo, så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!